I 2009, der udgravede vi jo nogle kongehaller her i området, her blandt Danmarks største kongehal, som vi ser markeret her i landskabet. Og dengang, der havde vi jo en større gravmaskine med herude, som ligesom tog de øverste jordlag af. Så råbte Julie eller Jonas eller de andre, Tommy, skynd dig at komme, fordi der er de lige gravet hen over sådan et skelet, hvor de er ramt. Og det er jo lårbind, de er ramt. Jeg har fire børn, men det her, det var så Søren, det var så min yngste søn. Han var ikke så stor, han var 12 år. Han var meget interesseret i det her. Han sad faktisk med snuden helt ned i skelettet, mens Julie graver. Det var han sgu ikke bange for. Skelettet var fra en mand, der havde været i omkring 30-40 år. Og han var gravlagt i et fint klæde, hvor han har været i et guldindviklet klæde. Og det ved vi, fordi Tommy han fandt en lille guldtråd. Meget, meget, meget lille guldtråd. Det var så lille, så du tror, det er løgn. Altså, det var ikke længere. Det var en halv centimeter, og så var en tynd som et spindelvæv. Og det var de meget begejstrede for, fordi de kunne jo vise, at han har haft tøj på med indvævet guldtråd. Og han har også haft en meget kostbar kniv med, altså en jernkniv med træskæfte. Og omkring træskæftet, der har været viklet noget sølvtråd omkring. Desuden så havde han også en arabisk sølvmønt med, og den fandt Tommy også med sin detektor. Arkeologen, de finder stolpehuller og spor efter bygninger, og vi andre finder de sjove ting. Alle de gode ting, det vil sige guld, sølv og bronze og jern, der kan vise, hvad man havde af smykker og våben og ting i den gang, vi snakker om det i jern- eller vikingetid. Den her mand, han er blevet begravet på samme sted, hvor der tidligere har stået en af de imponerende kongehaller. Og det vil sige, at han er altså ikke blevet gravlagt i hallen. Han er blevet gravlagt efter, at hallen den er gået ud af funktion, og hallen er blevet nedlagt. Og så nogle 100 år senere, i 900-tallet, der er han altså blevet gravlagt på den bakketop, hvor den store kongehal lå. Og den her historie om manden og om kongehallen fra vikingetiden, den kan du høre meget mere om i en kommende udstilling på Lejre Museum.